Dengang jeg var teenager, der var der ikke et øje, der vidste, hvem jeg var. Men jeg har lige på fornemmelsen af, at der var nogen, der vidste, hvem du var, dengang du var teenager, Sisse Marie. Ja, i hvert fald på et tidspunkt. Mm-hmm. Mm-hmm. Hvis du skulle beskrive dine teenageår med tre ord kun. Okay. Ja, den er sådan lidt tricky. Ja. Hvilke tre ord vil du så bruge til at beskrive dine teenageår? Det var rimelig forvirrende, ikke? Forvirrende, ja. Og sådan rimelig noget omvæltning også. Ja. Også lidt hårdt, synes jeg faktisk. Hårdt? Ja. Selvfølgelig var der også rigtig mange spændende ting, og der er ikke noget, jeg ville have været ude. Men, men hårdt var det. Ja, det er godt givet dig ret i. Ja. Du er vokset op tæt på Olleren. Hvorhenne præcis er du vokset op? Jeg er vokset op i noget, der hedder Klarup, som ligger sådan noget 20 minutter ude for Aalborg eller sådan noget. Mm. Så, er det en lille by? Meget lille by, jeg ved faktisk ikke, men altså, du ved, det sådan noget, der var en bodega, en hal og et supermarked. Bum. Ja, præcis. Mm. Var der en grill, tror jeg måske, det må som er lukket nu. men det var et dejligt sted at vokse op, meget sådan trygt, og der var en masse køer og heste og sådan noget. Mm. Er der musik i din familie? Sådan? Altså, jeg er jo vokset op i det, man kalder en familie med et klaver. Sådan set var det flygt. Men fra jeg var helt lille, blev jeg sendt til rytmik og sang og i kor, fra jeg var helt lille, og konkurrencer og sådan noget der. Så det har ligesom været en del af mig. Og hvordan var det at gå for at være Sisse Marie fra den lille by og hestepige til lige pludselig, at folk kunne genkende dig? Hvordan var det ligesom det skift? Var det fedt? Jeg tror sådan, i nogle situationer synes jeg, det var fedt, ikke? Fordi det synes vel altid, det er fedt nok at få en eller anden form for opmærksomhed. Og også, at man viser folk, hvad det er, man kan og det der, ikke? Men altså, det var også vildt skræmmende. Og det var også sådan, fordi jeg netop havde været den der sådan, en der lidt bare var der. Og var sådan, det der med sådan, lige så at den, som folk lød mærke til og sådan noget, det var sådan, det havde jeg lidt svært ved at forholde mig til, faktisk. Mm. Jeg tror, jeg skjulede det godt. Men det var faktisk lidt svært. Hørte du Rossen? Ja, prøv at jeg elsker. Jeg gik jo til koncerter. Og så det der pladeselskab, som jeg var på, da jeg MGP, de fik sat et møde op. Så Se og Hør sat et møde op, hvor jeg skulle mødes til Rossen. Og jeg var bare sådan, jeg har aldrig været så starstruck. Nu har jeg jo bare sådan, nu har jeg jo, du ved, været hængt ud med Osher og lavet nogle ting i USA og Akon og bare alt muligt. Mm-hmm. Og det er bare sådan, jeg har aldrig haft det på samme måde som den dag, jeg skulle på Osher. Så ja. Jeg håber, Stig ser med, fordi det der er et shout-out, der vinder. Ja. Svedigt. Det der MGP og alle de der ting, så tror jeg, det var så meget børnet og UAB-koncerter og fantastisk. Men så når man tiger, så synes man selv, man er helt vildt af voksen. Så bare sådan, at bare sådan at stå med MacPick og synge eller så. Det kan jeg ikke. Så tror jeg bare lige trængte til, at der skulle ske noget andet. Så der som, men det har været sådan 16-17, der tog jeg til Istanbul første gang, arbejdede som model. Og det er igen en helt anden verden, men også det der med sådan, at bare, man er bare go on your own. Mm. Altså, du ved, sådan, der er ingen mor og far, der er ingen manager, der er ingen et eller andet, der lige sådan, man er bare altså sig selv, ikke? Mm. Men jeg tror, jeg sådan, det jeg fandt ud af med det der, som jeg synes er vildt vigtigt faktisk at give videre, det er, at man ved sådan lidt, at man er på rette vej, når man ser, at alle mennesker går den vej, og der er tre mennesker, der går den vej. Hvis man går den vej, ikke? Så ved man, at man har tænkt, og man har taget et valg. Mm. Og det tror jeg fandt ud af, at det er sådan, hey, det er faktisk vigtigt som menneske, at man gør det. Mm. Det der med, at jeg bliver proppet ned i en eller anden kasse, og jeg skal synge, eller nogen andre har lavet, er egentlig ikke det, der er min passion, og det, jeg er god til. Mm. Jeg skal selv sidde og producere, og skal selv lave mine vokaler, og selv skrive mine ting og sådan noget. Mm. Og på den måde er jeg ligesom, har jeg fundet en ny vej ind i den der musik. Så det var meget godt at prøve noget andet, og finde ud af, at jeg er ikke så god til at være magnetdukke i de der ting. Jeg skal ligesom selv have hænderne. Skal være herover et større projekt. Præcis.
vise ord for Sisse Marie. Mm. Det har været rigtig hyggeligt. Ja. High five.